Hej igen. Nu vil jeg lige vise, hvordan vores skovhulelæbeområde det ser ud, inden vi plejer det for vinteren. Og fortælle jer en fantastisk nyhed. Men først så vil jeg lige tage lidt med ned igennem, for at vise jer, hvordan det ser ud. Og fortælle, hvad vi gør ellers. Som I nok kan se, så har vi fjernet bladene fra den almindelige plæne, for at holde vores græs pænt og grønt. Men herinde, der har vi faktisk blæst de ekstra blade ind, for at hjælpe til med at ændre jorden til en mere skovagtig jord. Det gør vi jo selvfølgelig ikke selv, det har vi jo orme og alle mulige andre søde hjælpere til. Men på sigt skulle vi gerne få lavet et skovlignende miljø, når vi efterlader smågrene og blade og så videre, og kun fjerner overskudsmateriale, når vi rydder græs en gang om året. Og her kan man jo så se det her, som vi ikke behandler, som er langt overvokset og faktisk ikke har ret meget andet liv end sig selv. Det er fint græs. Hvorimod herude, hvor vi har masser af urter, der titter igennem. Og så fortalte jeg jo, at jeg ville fortælle jer en fantastisk ting. Og det er, at det boligområde, det her det ligger i, der er en bestyrelse, der er glad for naturen. Og for den vilde natur. Så den her græsplæne har vi fået lov at dynge til med blade, tilsvarende den over på den anden side af vejen. For at skygge græsset væk. Så her til foråret, så kan vi faktisk lave noget nyt stykke skoveng. Vi er ikke i tvivl om, at skovhulelæben nok skal indvandre af sig selv. Og så har vi fået lidt frø til at hjælpe med til, at der bliver lidt pænt at kigge på, ud over skovhulelæben. Men så nu er vi gået fra kun at have den her fine lille bræmme til de her to store felter, som bliver udlagt til noget, der kommer til at minde om skoveng. Med noget vinteroverdrevspleje. Det bliver rigtig spændende at følge, og det er en fantastisk ting at få lov at være en del af. Så det kan være, der kommer en ny video, når der er kommet en masse blomster. Hvem ved? Det glæder mig i hvert fald.